Goddag og velkommen til en helt ny kanal, der er åbnet med os tre her, som der har den. Ja, det er mig, Rune. Og så mig, er der... som der hedder Mathias, Og mig, også kaldt for herovre. højre. Og så har vi kaptajn Emil. Ja, og vi sender et link fra Hologamers, Mathias' Alle kanal. kanalerne, ja. Og ikke fra min kanal, fordi min kanal, det er, den er lidt halvlukket. Vi vil sådan, den her kanal vil vi bruge til at filme primært for faktisk det eneste Roblox. Roblox. Ja, og nok mest Roblox. Trade Lands. Altså det her, hvor vi skal sejle med skib, hente last, sælge det på andre skib, når du stiger level og sådan noget, og du kan plukke andre. I kan se for eksempel der over ved, hvor der står over i Hjørnet. højre hjørne oppe, og så kigge lidt nedad, så kan jeg se noget, der hedder Blackwind Pirates. Det er dem, der er mod os, og vi er sammen med de... Jeg kan ikke De lide grønne, og vi er de hvide, og vi er sammen med de grønne. Og Ja, vi er faktisk de eneste de tre. her sorte her, de er Det var bundet, perfekt. dem der. Ja. De der motherfuckers der. Og vi er heroppe, så det er jo bare godt, og det fjerner de igen. Ja, det var egentlig faktisk bare en... hvad kan man kalde det? Kan man ikke bare kalde det en kanaltrailer? Lige en infovideo. Og Der vil Kanaltrailer kalder vi den. Der vil komme en film herindefra, som vi laver. Hvor Og jeg skal også være over på den anden kanon, Mathias. Så. Okay, så hop over på den anden kanon. Det er flot. og alle er velkommen til at joine. Ja, alle er velkommen til at join en gruppe, vi har der har lavet. Det er faktisk også gruppens kanal, Ja, så kan jeg være med man på sige. videoen. Det er det gruppens kanal. Så det eneste, det kræver, det er vel bare, at man er dansker. Ja. Vi skal, det er sjovt, at vi har en britisk gruppe, men snakker mere dansk, end vi snakker engelsk. Ja. Men der er link i beskrivelsen til gruppen. Og så er det egentlig bare sådan lidt det. Og så er der link så kan der også komme en link i beskrivelsen til selve spillet. Ja. Men jeg håber I vil tage godt imod vores kanal, og jeg er lige røget skibet. Nå, skal du have ombord? Ja. Yes, det virker som om du er Ja, dårligt. det er sådan typisk Mathias ting. Flyverskibene. Det Nej, det er kun når man heroppe ved slutningen. Og hvor Mathias er. Så nu er jeg på skibet igen, bare sejl Og igen. sejler vi igen. Ja, Og i det her spil, der kan du købe nogle nye skib, sætte en masse kanoner på, jeg har en idé, købe Mathias. en hel masse last, som vi har her, og så sætte sådan nogle her galionsfigurer Rune? på, som vi har en der. Og det er også Mathias, jeg tænker at vi skriver den nede i beskrivelsen, hvor vi skriver Trade Landers, så de kan sådan... Kæft, det Ja. lækker, mand. Hvad sker der? Så Jeg står det helt lægger stille. faktisk ikke for mig. Men ja, Okay. der røg vi så lige ud af banen. Jeg håber, I vil tage godt imod det her spil. Og så har vi selvfølgelig mistet det Og last. det her, det vil så ikke ske fremover, at vi ligesom ryger ud af banen. Men Ja, det skete så lige den her gang. Ja, det må vi håbe i Tusind hvert tak, fald. fordi I gad at se med på den her video. Håber, I tager imod vores kanal. Vi ses til et eller andet, når vi finder på at lave noget. Hej hej!